Og måske en af hans sidste aktioner. Leitelis er på vej til at blive taget ud. Benny Lennartsen vil have Thomas Krause ind i stedet for. Tag den blomse der, Anke Rehn, som Frederiksen kan skyde. Frederiksen! Frederiksen alene, og så kommer han Viborg foran 1-0. En kæmpe brøler af Kasper Anke Rehn. Det er Viborgs første afslutning inden for målrammen. Og glad er så Frederiksen, hans kamp i dag nummer 300 i det bedste danske fodboldrække. Og fejrer det med mål. Hans 14. sæsonmål. Jeg synes aldrig, jeg kan registrere, at der er så høj på Viborg Stadion. Det er fantastisk, ja, men det er en super scoring af Søren Frederiksen, der udnytter en fejl af Ankergren. Men også med hans venstrefin får den banket godt ind. Prøv at se der, han skiller sig dårligt af med den Ankergren lige ud til Søren. Han kan skide der, men vælger så dribleturen mellem tre Brøndby-folk. Rigtig godt scoret. Ja, tæt op af stolpen. Søren Frederiksen. Og Kasper Ankergren må tage det mål på sin kappe. Har ellers været en god målmand på Brøndby foråret her. Og så kommer udskiftningen hos Viborg samtidig.